Inden på Gammel Kongevej 136 foran Jyske Bank, der holder en Jyske Bank-bil parkeret, hvor der står, Jyske Bank laver bedrageri, Jyske Bank laver dokumentfalsk, Jyske Bank laver mandatsvig, Jyske Bank laver vandhjelm. Men Jyske Bank, de er sgu da ligeglade. Jyske Bank, de er faktisk rigtig ligeglade, for når de laver bedrageri, så gør de det ordentligt. Jeg har faktisk tilbudt Anders Dam at flytte bilen, der holder foran Jyske Bank inde på Gammel Kongevej. Men Anders Dam, han skal bare ringe til mig og sige, den her bil vil jeg godt have, du flytter. Og jeg har også tilbudt Anders Dam og bestyrelsen, at jeg kan tage Anders Dam i hånden og gå med op på politistationen. Og hvis han tør, så kan han jo politianmelde mig for injurier mod Jyske Bank. Men han skal jo kun gøre det, hvis det ikke er rigtigt. Kan I have det rigtig dejligt derinde? Hej med jer.